Velkommen tilbage til kanalen. I dag så skal vi prøve noget lidt sjovt. Jeg har faktisk været forbi mit favoritvennepar, og de har fået noget meget sjovt. De har været i Japan, og så har de faktisk købt noget Pokémon-relateret, og også nogle andre, du ved, lidt sjove ting. Så det første, vi skal sådan prøve lidt at spise, det er sådan en her. Det er sådan en Pokémon Noodle, og den er meget sød, som der står her. Og jeg kan ikke rigtig læse, hvad der står, men hvis der er nogen, der kan sige mig, hvad der står her sådan i detaljer, endelig skriv lige en kommentar. Lad os prøve på det. Jeg har ikke fået morgenmad endnu, så det passer jo meget fint. Og det værste er, når de er i sådan en her slags indpakning, så kan jeg aldrig få dem op. Og det gælder også både Pokémon-kort, det gælder også bare normale hverdagsting. Okay, det er spændende. Vi river bare her. Og som vi kan se her, indholdet. Så lidt ligesom bare en normal cup noodle, som vi har herhjemme. Og det er det vist det bedste ingredienser, når det er bare sådan en... Nej, det er bare sådan en mønt, tror jeg. Jeg synes bare, der er alt muligt på den. Det lugter lidt af fisk. Det gør også mine hænder nu. Nå. Ja. Den tror jeg ikke lige, jeg skal spise. Nå, jeg henter lige noget vand. Så prøver vi det lige. Så skal vi se. Og som vi kan se her, det er jo smukt. Lad os se, og der er noget ledes her. Skriv også i kommentarfeltet, hvis der I plejer at spise cup noodles. Altså, jeg plejer overhovedet ikke at spise det, men det er jo meget fint, hvis der man lige er on the go, og bare lige skal have noget hurtigt. Ja, næring. Selvom der ikke er så meget næring i det her. Ja, den får et par stik her. Det er lidt synd egentlig at stikke den her Pika. Den er vildt cute, så det er bare, du har ikke rigtig lyst til det. Der fortsætter vi med dig. Bon appetit, som man siger, ikke? Det smager faktisk vin, ikke? Røvvarmt, men sgu lækkert. Der er også majs i, kan jeg se her. Au. Så det næste, det er sådan noget her slik noget. Og nu er jeg jo i den forstand, at jeg prøver på at tabe mig rigtig meget. Og jeg har faktisk spist under 2000 kalorier hver dag. Og hvor jeg også er gået over 1000 skridt hver dag også. Så dermed at spise slik, det er måske ikke det bedste for mig. Men man siger jo ikke nej til noget japansk slik. Man bliver nødt til det. Altså, jeg har aldrig prøvet det her før, så lad os kaste os ud i det. Og åbenbart med den her, hvad det viser sig. Noget slik, som der smager af jordbær. Og det er lidt sjovt. Let's go. Den smager sådan lidt af chokolade, og så jordbær, og så chokolade igen. Og så smager den sådan en blanding mellem de to ting. Det er ikke lige noget for mig, men det er lidt til de folk, som der har en sød tand. Jeg tror bare, at jeg skal forbi mor og så lige sige, hey, har du ikke lige lyst til noget japansk slik? Men det var sgu ikke noget for mig, det var sgu lidt for sødt. Og så den sidste ting, som jeg fik fremme, det var sådan en her. Jeg tror lidt, at når vi ser på hele temaet, som der ligesom er kørt, så er det nok højst sandsynligt Pokémon-ting. Lad os se, hvordan der vil ledes. Ui! Det er altså en... Nu kan jeg ikke huske sættet, men det er der, hvor man kan få Iono. Jamen altså, lad os kaste os ud i det og se, hvad der egentlig er. Tænk på, hvor vildt det egentlig kunne være, hvis der vi trak det Iono. Jeg tror slet ikke på det, men... Så vi har sådan en... Det ved jeg ikke, hvad er. Så har vi sådan en Normal, tror jeg det her. En Larvitar, et eller andet ting. Og den her. Så fik vi ikke Iono, men det kunne have været nice. Fordi sådan et kort der, det går for sådan noget over 2000 kroner på japansk, altså. Det var sgu sødt af dem. Jeg sætter pris på det. Tak for det. Med det, så vil jeg nyde mine nudler her. Og så må vi alle sammen have en rigtig, rigtig god dag. Det er fandme varmt stadigvæk.